Sig lige, at det er det her map, så. Nå, ja, det er det her med. Ej, jeg lander på en diamond chest. Sygt nok. Hvad får du? Og den der, den har jeg som det. Og den er guld. Nå, ja, okay. Nå, sygt nok. Jeg troede seriøst lige, det var en guldpump. Og Det kunne have været crazy. Okay, så fik jeg den sammen der. Nå, den har du sådan noget på. Det var der. ja. Yeah. Hvor mange, jeg kan ikke noget. Bare kills. Ja, de kan godt ramme dem der. Fuck, han skudte mig ned. Ja, jeg chokryger væk. Jeg gør det. Det gør jeg også. Ej, fuck, jeg blev syret i hovedet af dem. Ja, jeg rebooter. Sygt nok, kom nu. Jeg skal sgu lige også have noget bedre loot. Der var noget dernede. Ja, der er noget her til dig. For helvede, tager spiller bare den her. Der er sådan en her. Fuck, du er heldig alligevel. Så fuck er de henne? Nå, det er hernede. Han er nu på mig nu. Prøv bare at lave et sygt kill eller sådan noget. Prøv at full box ham eller sådan noget. Altså, man kan ikke bygge hernede, fordi det er en skråning. Hader du ikke også de der skråninger, man kan ikke bygge? Jo, det er fucking irriterende. Lama, dejlige. Meget kommer. Vil du gerne have haft dem? Nej. Ja, jeg har allerede 6. Hallo, jeg tager den der. Kan du tage de der, jeg okay, splashes her? Det var det, jeg skulle til at sige. Wow! Slap af, mand. Jeg troede, at jeg godt kunne gå tilbage, men det kunne jeg jo bare ikke. Ej, for helvede. To på mig. Lander på ham. Lander på ham. Hallo, Wilhelm Basho! Er du klar? Ja! Kom, vi danser. Fuck. Der er en der på taget der. Og jeg har bare ikke noget til at skyde dem med. Ja, kom. Han kommer ned til os. Ja, jeg ved det godt. Eller hvad? Det går sgu. Ja, det var. Der er to her. Der er to inde i den der bygning. Jamen, jeg stiller mig lige op på kanten af bygningen her. Ja, det er også klogt. Hvis jeg kan vælge, så bare flyve ned i hovedet på dem dernede. Nej, jeg grib mig. Fuck, det var også grib mig jo.
Ja, skynd os op og flyv. Ja, jeg er væk. Jeg skyder dem. Ja, jeg blev altså bare nødt til at flygte, fordi at jeg kunne ikke gøre noget der. Jeg følger efter en. Godt, godt. Så kommer jeg over til dig. Jeg er oppe på taget. Ja, godt. Altså, er du egentlig Brøndby eller FCK-fan? Jeg er ikke helt fan af noget. Nej. Altså, jeg er ikke så meget fan af sådan klubber i Danmark. Jeg er mere bare fan af sådan, altså klubber i andre lande. Ja. Der er et eller andet derovre. Hvad kommer det? En jackpot og sådan noget. Hallo, Wilhelm, der er bag, jo. Der er heller ikke flere. Jeg klipper det bare sammen. Okay, men har du så begyndt en til video? Mhm. Sygt. Ham Der er derovre en af de der Maven. Der er en Maven med mig. Skal jeg flygte? En ram 40 hvid. Fuck, der er bare sjov her. Slå bag og lige få nogle lille skar. Ja, du. Jeg føler ikke reload, altså i det her map, så er det sådan. Det er da meget Altså, stress nogle gange. Jamen altså, det jeg føler, det er, at airdrops, de spawner kun sådan, altså du ved godt sådan et halvt airdrop. Altså sådan den ene halvdel af Wow, ved du hvad? i en, altså sådan, hvor der er sådan en halv, altså hvor den er i midten af en mur. Nå, ja. Altså at de spawner sådan her. Nå, ja. Imellem en mur ligesom. Så man er nødt til at sætte 2. Zonen. Hvad er du? Bare bliv hen. Nå. Nej, vi skal ud og kills. Nå, jeg skulle da. Der er en her på mig. Giv mig sådan her. Jeg skar. Han har ramt 11 og 10 blå. Der er en over os. Nej. Han har den der. Nej, vi er over nu. Hvad? Dør nu. Nej, jeg er død. Han pusher dig, tror jeg. Her, kom. Jeg kommer ned til dig. Jeg kommer ned til dig. Hey, kan du godt lige komme ned til mig og heal, fordi hvis du dør nu, så er vi skidt på. Ej, løb lige væk og heal. Sygt nok, kom. Jeg tror... Fuck. Der ligger en guld derude af den der shotgun, du synes er ret god. Jamen, det er lige meget lige nu. Den der hammer sød. Fuck, jeg er egentlig kølig lige nu. Jeg var bare sådan, jeg er død. Og så er der lige den her på 20 og nogle 2 minus her.
Ja, sygt nok. Jamen, jeg har minis. Ja, der begynder nogen at pushe os igen. Ja, det er bare én, tror jeg. For jo! Nej, det er to. Ham der er død. Hans mate kommer bagfra, tror jeg. Jamen, altså, han har ikke noget at gøre, fordi vi er 2, og han er 1. Fordi jeg lige dræbte hans mate. Jo, han kan bare fuck af. Og der er... Og der er også lille mammut. Den tager jeg. Har du nogen minis? Minis, ja, 6. Fuck. Det var sådan lidt for sent. Nej, okay. Ja, der er nogle splashies herovre. Kom herover. Kom her. Ja, det var rigtig meget, vi fik der, var. Kæft, det var vigtigt alligevel at få det splashes. Ja. Vi skal bare lige ind i zonen. Ja, godt. Undskyld. Han er rigtig hvid. Fuck, det var egentlig en god shockwave, så jeg skulle det. Guld mammut. Vil du se en ting, jeg har fået? Nej, men ikke nu. Jeg skal bare lige ind så. Look at this. Fuck. Prøv lige at se mit loot lige nu. Nej, det har vi ikke tid til. Det har vi ikke tid til. Du bliver simpelthen nødt til at sige. Nu skal jeg fucking bruge tid på at få det lort. Altså en af mine venner har det er den sidste! Spammen. Ja. Sygt nok. Fuck, hvor er vi gode. Jeg er sygt nok.